Hvad, Kåre? Er du klar til at skudde på kapløb? Ja, jeg er klar til at skudde på kapløb. Tror du, du vinder? Nej, jeg tror sgu ikke, du vinder. Men for, hvem er det, der bliver? Det er mig. Det er Pernille. Pernille vinder. Hvornår kan vi komme afsted? Kan vi se det? Ja, der står her... Nu skal det lige være rundt. Jamen, den burde komme nu her. Hvordan synes du, det går? Jeg synes, det går godt. Fremragende. Yes. Jeg skal lige lære den her halvgammel bil at kende, ellers så går det rigtig godt. Vi lige kører om rundt. Den smule tur, den får man ikke, når man tager tur i bil. Jeg har lige 2 minutter til at nå at købe billet, og så kommer stadig med toget her. Så vi må hellere lige få fart på. Ja, vi er ikke de eneste, der løber. Ej. Jeg kører vores tog. Vi holder jo stadig i kø, Pernille. Ja, det går sgu lidt træt, du. Klarer vi den? Ja, det er bare kedeligt. Kan ikke rigtig forstå, at folk har lyst til at bruge deres morgen på det her. Men okay, hvis det tager længere tid at tage toget, altså, men stadig. Puh. Ja, så kan vi se køen her foran os. Så når der er tog, et tog bliver forsinket, så bliver de andre tog også forsinket. Så vi må håbe, vi kommer derinde af en så længe. Sådan set i morgen. Ja. Det er absolut sidste stykke, så må vi se, om Kåre han står der. Vi er lige placeret Tostrup, så vi er for længst kørt ind i Storkøbenhavn. Her har vi 2 ryttere på vej ind mod mål. Det er en fremragende præstation. Nu har jeg selvfølgelig haft en times tid i toget til at sidde og kunne læse morgenavisen og så slappe lidt af og drikke en kop kaffe, men alligevel. Jeg synes måske, det er lidt skræmmende at tænke på, at det faktisk er hurtigere at cykle de der godt 50 km. 25 minutter i 10. Det er 2 timer og 35 minutter siden, at vi tog fra Holbæk. Her der kan vi så se Kåre Dybvad, der kommer ind med toget her. Velkommen til her, kandidat. Tak, tak, tak. 2 timer og 35 minutter. Ja, 235 minutter, det er tiden fra Vildvejen Holbæk. I Holbæk, og så her til Vestegn, hvor mange af arbejdspladserne ligger, som holbækkerne pendler til. Med cyklen, og når man sammenligner med bilen, så må man jo simpelthen sige, at det her, det er den dårligste løsning. Og det er jo det, som vi skal gøre noget ved. Det er jo der, vi er nødt til at sikre, at man har en mulighed for at bruge den kollektive transport, når man pendler fra Holbæk, og så her ind til Vestegn, hvor der er rigtig mange, der pendler.